præsenterer Skør, Skrald og Magi. Det her Sandy, hun samler skrald. Hun bor der. Du skal lige så det går meget fint. Hun samler meget skrald. Hun bor på siden af pladsen. Og hun har et meget rødt hjem, som I kan se. Det skal være så hej, jeg går lige ud i mit hus. Så præsenterer jeg. Hej, jeg er heks og Hogwarts-elev Katie Lynch, og jeg bor her sammen med mine faktisk snart 5 fantastiske dyr. Jeg er kommet hjem med den her, hvad er det der? Min flue! Skrald og Magi. Min flue! Skrald og Magi, sæson 1. Dum di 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 dum di di. Ej, den her kan man da sagtens prøve lige at se her. Jeg skal også hilse på min nye nabo. Har I set, hvad jeg fandt på lossepladsen? Al kontakt gennem hende skal gå gennem. At bare den nærmeste bare tjek. Tak. Se, hvad jeg fandt på lossepladsen. Hvor sejt. Er det Anders Dan? Og ko? Det hedder Kompagni. Jeg vil hænge den op i mit hjem. Ej, hvor sejt. Alt det andet skræmmende. Det er da ikke skræmmende. Det er mega sejt. Nå, jeg skal lige sværgelse af fandt på Harry Potter. En dukke! Nu skal vi se. Ja, men lige nu går rundt. Vil du godt lige styre for her? Det er bare sige, at du skal sige, at du har slået den der. Det skal sige noget. Jeg vil gerne afprøve en af mine berømte besværgelser på dig. Avada Kedavra! Ups. Hvad er det for en besværgelse? Hallo, vågn op! Det var bare et grønt lysglimt, der kom ud der. Nå, jeg slutter. Det går ud. 2 minutter senere ankom ministeriet for magi for at se, hvem det var. De fandt kun en skraldedame og en heks, der åbenbart tilsyneladende kun tænkte på dyr. Så vi tror ikke, det er nogen af dem. Vi tror gerningsmanden er gået. Vi tror, det er den berygtede Lord Voldemort. Ej, den her fandt jeg på lossepladsen. Den må jeg sætte ind til alle mine andre hænder. Faktisk kun. Men jeg må skynde mig at samle mere. En dejlig dag skete der noget frygteligt. En Hossenrobot! Yeah! Happy face! Så jeg må hellere til at kigge lidt på nogle af mine ting. En fantastico kuffert. Ja. My sunshine, he's the min nye seng! Hvad? En seng? Det er sådan en her, jeg ikke engang. Jeg tror lige, jeg får ansat en ny tjener. Hej, jeg er ny. Jeg vil gerne præsentere mig for jer. Hallo, jeg samler. Jeg skal ligesom forbi. Starten har været der. Så forstå nu. Du skal bare samle mine dyr. Ups, det var mig. Pokkers også. Skulle det ikke bare være mig, der ejede alle de dyr? Det hørte jeg godt. Ja, og det hørte jeg også. Igen. Hvor skal jeg gøre den her klods til min samling? Jeg må hellere. De skulle have deres daglige tur, altså. Den her skal. Den nye skal ikke endnu. En telefonboks. Det var bare en lukkepæs. Der var rød, der hvor jeg kommer fra. Vi er i England, dit fjols.
største, og de røde er. Okay da. Jeg tager lige min Hogwarts ned og det på. Og en bog. Styret faldt af. Jeg tror heller, jeg vil flytte jer ud i jeres slot, for jeg tror, jeg bygger en svømmende ting. Vi ses i sæson 2. Vi ses næste gang. Ikke stop. Snart kommer slutningen af vores ting. Vi siger mange tak til nogen lige om lidt. Men indtil Så nu kommer det. Tak til. Vi læser det ikke op, så læs venligst selv efter. Luna, made by Luna er Katie og Mie er Sandy. Vi ses i næste sæson. Hej hej!